Okay, hej sammen og velkommen til den her vlog. I dag så er vi i Italien, og det har I nok også set på titlen. Og i dag så skal vi bare sådan slappe af, fordi i går var en sådan ret hård dag, så derfor så skal vi bare sådan slappe af i dag. Og i dag skal vi sådan til poolen, og vi er lige ved at stå ved sådan nogle rayboards her. Så nu skal vi bare sådan til poolen, og jeg vil få sådan nogle armbånd her. Og nu kan vi komme i poolen, så det er mega fedt. Så ja, kommer jeg bare til at vlogge i dag, så jeg håber selvfølgelig, at I vil følge med. Og det her det er så vores hytte, og så går vi lige indenfor. Et børneværelse, forældres rum og mig og Mads herinde, og så er der bare sådan et rum, der står her. Ej, jeg skal så meget have den der. Jeg skal så meget have den der. Okay, nu er vi lige inde i et supermarked, det lokale supermarked, der ligger her. Hvad skal du have, Mads? Jeg skal... Det ved jeg ikke endnu. Det ved du ikke endnu. Vi går bare herover. Okay, nu står vi bare her og venter på, at poolen den åbner, fordi den åbner først i 30 sømme. Solbrændt i ansigtet, som I kan se. Og det er bare creme, jeg lige er på. Men ja, vi var der nok sådan til klokken 12, eller sådan noget. Klokken 1, tror jeg. Men ja, her lige nu, så skal vi så ned til stranden og sådan lidt. Så ja, jeg er ikke glad med til at komme ned til stranden. Fordi at det vand, vi var ved, der kunne vi jo sådan godt bunde, og det kan man ikke ved stranden, så ja. Men ja, jeg vender bare tilbage, når det, at vi går ned til stranden. Hej så, nu er klokken den er sådan halv fire, vi skal ud på sådan et, hvad hedder sådan noget, sådan et storecenter-agtigt, sådan lige at få handlet lidt og sådan noget. Så jeg, og jeg bliver mega solbrændt, og nu skal vi lige så stegt som banan. Bøj, hvor er der varmt derinde. Familie står. Jeg er i himlen. Og der er bare sådan alt for meget, ikke også? Der er mega meget. Okay, vi er lige sådan kommet hjem, og vi har købt sådan en blæser-ting her. Nu skal I lige se den. Vi har købt sådan en her. Den er ikke sej. Men ja, vi er som sagt lige kommet hjem, og jeg har lige med, så skal vi så sådan over i poolen igen, fordi at vi har det mega varmt og sådan. Så yes. Så derfor så skal vi over i poolen her lige om lidt, og ja, der kommer jeg selvfølgelig også til at filme. Okay, nu er vi kommet til poolen, og nu skal vi bare under, så yes. Video, og lige om jeg skal sådan spise, så ja, ej, jeg sprøjter det på. Ja, jeg sidder bare her og redigerer, og lige om jeg, så skal vi sådan spise, så ja, så skal vi ikke sådan lave noget andet, tror jeg. Så tror jeg, vi skal gå en aftentur eller sådan noget, så yes. Fuck, det var langt fra. Hold nu kæft, det er hårdt. Hold nu kæft, det er hårdt. Der er bare mega varmt. Lad os se, om mor scorer. Kom så, mor! Kom igen, mor. Hej! Hej! Kom så, mor! Ej! Ja! Sådan. Okay, nu er vi ved sådan et marked-ting. Sådan et marked-noget. Okay, nu er vi lige kommet hjem sådan fra den her tur og sådan noget, og der var, ej, jeg må ikke bande, men der var fucking mange myg. Og jeg har fået det største mygstik i verden. I skal lige se det. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er her. Og så hvis man kigger fra siden af, så kan man bare se, det er mega sådan hævet lige her. Og det er bare så stort og, ja.